Hvad så, vloggen? Velkommen tilbage til endnu en 10 ud af 10 video. Denne gang, der skal vi hoppe på den her bro. I dag har vi en hemmelig gæst med, som ikke er særlig hemmelig. Og det er ingen andre end... Tidslinjen! Halleluja! Skål, gutter! Skål! Som sagt skal vi springe på den her bro her. Mig og Dan, vi har gjort det to gange før. Mother efforts! 5, 4, 3! Væk den! Planen er, at vi tager op to spring hver. Det skal helst overstås sådan forholdsvis hurtigt, så vi ikke lige bliver spottet derop. Altså, vi render rundt i badetøj og sådan noget. Jeg tror ikke, det er tid, og andre er så glade for det. Jeg starter, så tager du nummer 2. Ja. Og nummer 3. Jeg lægger ud med en halvanden. Og jeg starter med benspring, fordi jeg er ikke vant til at springe for broer, som I er. Det lyder fornuftigt, ikke? Og det er også vigtigt at ikke at springe ud i det, hvis man ikke er tryg ved tingene. Jeg har overvejet at lave en double out hoftebøjde, hvilket jeg aldrig har gjort på sådan en højde. Det her har ikke været double out, altså en double fallen salto med en halv bro til sidst. Inden vi går i gang med den video her, så har vi lige noget rigtig vigtigt, vi skal snakke om. Lad være med at efterligne vores stunts. I skal lade være med det. Lad være. Oh, for helvede, det er en brandel. Lad være med lortet. Altså, når man endelig ikke er bag kameraet, så skal man jo nyde sin tid. Og det har jeg tænkt mig at gøre. Nyde tid! Okay, hvad er forskellen på kapitalisme og socialisme? I kapitalisme, der er det mand, der udnytter mand. Og i socialisme, der er det omvendt. Tænk på det. Nu skal I have noget badetøj på. Og så skal I op og hoppe, så de små psykopater, I er. Det er ved at blive mørkt, så vi bliver nødt til at gøre det, inden solen går ned. Vi drikker øl, altså. Ja, det er det. Det smager så bare hygge. Nå, nu er det på tide, vi får klædt om. Det var fandme nemt. Og Mountain Dew, hvis I nogensinde skulle få lyst til at sponsorere os, så er vi klar. Sådan her. Jeg har aldrig nu sådan prøvet ikke at være ædru. Haha, mit kamera står en dit kamera. Så er det nu, vi gør det. Ja, jeg har nøjere på. Altså, det bliver mega fedt, og vi håber, vi ikke slammer. Jeg er ret sikker på, at der er nogen af jer, der håber, vi slammer, men nu må vi se. Let's go. Deep fucking god. Jeg håber, de slammer vloggen. Så får I noget godt content. Jeg håber, de slammer vloggen. Så får I noget godt content. Det gjorde ikke så ondt, som det så ud, tror jeg. Det så ud, det gjorde fucking ondt. Så trækker jeg mig ud og tænker bare, okay, jeg skal ikke have sådan ud. Sådan! Yes, sir! Oh my god! Åh, hvad sker der, mand? Er det døds?
Tåls. Åh, det ved jeg ikke, jeg har lige fucking slammet, mand. Fuck, det var sygt, jeg lader også prøve, men jeg gjorde det, mand. Vigtigt. Fucking god. Yeah, fucking god. Det var langt ned. Det var også det, jeg lige regnede med. Hvad så, hvordan var det? Det var fucking sjovt, altså. Du hænger bare derude i luften, så sådan, jeg var længere ned, end jeg troede. Jeg troede, man skulle op mod 9 meter, men det var absolut vanvittigt, altså. Det er et nøjeren hop. Også ja. En fucking bro. Også for den der op. For gelænder. Ja, det er sindssygt. Åh, det var nøjeren. Jeg tror, jeg landede på røven. Jeg landede på ryggen, jeg Hvordan landede vi? Det var ikke de mest perfekte landinger, men det så godt ud, altså. Laver du dødshop, Troel? Ja, mannen! Åh, oh, det kommer så godt. Good luck, my friend. Lad en blødt på maven. Ho-ho-ho! Sådan, mand. Åh, jeg så mit hoved der. Ej, hvor nøjeren. Det var bare sådan ordentligt, jeg føler bare, jeg har fået sådan en lille hjernerystelse eller sådan noget. Fuck, det er så sygt ud. Jeg var lige før, jeg kunne køre rundt i træ. Åh, landede jeg ikke flat på ryggen. Ja, det kan ikke passe, jeg fældede to spring. Så må du lave træet, der fucking aced'en. Det bliver jeg nødt til. Jeg bliver nødt til at cutte den her. Åh, min trøje. Min trøje? Hvad sker der på den? Den er røget af. Åh, jeg bliver nødt til at cutte den her. Jeg har ondt i mit hoved, mand. Jeg fik ondt i hovedet af det der. Den er gået i stykker! Nej! Hvad? Nej! Okay, Mountain Dew ikke sponsorerer os alligevel. Jeg tror, jeg er dårlig kvalitet. Ja, vi gider ikke det. Nej, det er løb for helvede. Kan du? Jeg fik et fucking stort slag der. Kan du tage en til? Jamen, jeg vil gerne lande den der double out ordentligt. Så er det bare op og gør det fucking nu. Du har ret. Afsted. Løb for helvede. Løb! Jeg slavede så hårdt på ryggen, min t-shirt gik i stykker. Jeg prøvede virkelig at køre den langsomt, men alligevel så fik jeg mega meget overslag. Du er glad for, at det ikke er din hud. Det er fandme vigtigt med sådan en våddragt. Det er den bedste investering nogensinde. Dengang lavede jeg den hoftebåd, og jeg vil lande på benene. Det kan ikke passe, jeg skal slame to spring. Jeg bliver nødt til at lande ordentligt. Okay. Let's go. Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm falling. Sindssygt! Ja! Fuck yeah! Fuck, det var sygt! Det var perfekt! Det var fucking vildt! Sindssygt! Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A phone in affection, I summon and dub it. Why you mean? Ja, det var meget tit, det sker. Spis det. Så det er vant til. Spis det. Ej, det er ikke vidst det. Det var sindssygt. Det der fucking 10 ud af 10, mand. 10 ud af 10. Sikkert kick, mand. Selvom jeg slammer begge mine springsejser, så er det helt værd. Og jeg fatter ikke, jeg har slammet den så hårdt, at min t-shirt gik i stykker. Det er altså sygt nok. Det var blod i hovedet. Hvis I ikke har liket den video her, eller subscribet. Hvad fanden laver I så herinde? Så er I helt væk, jo. I er jo helt væk. Helt væk, helt væk. Kom i gang med det.